Det er blevet lidt diffust med de nye solcelleordninger. Men hvad er egentlig den store forskel fra før til nu? Jamen, der er faktisk to store forskelle. Og den ene, som er den væsentligste, det er faktisk, at nettomålerordningen, den er blevet undermineret på den måde, at efter gammel ordning, der kunne man samle sammen det, man havde solgt til nettet på årsbasis, og få en god pris for det, samme pris, som man egentlig skal give, når man køber el. Nu er det blevet sådan, det er fra time til time. Det, man ikke har brugt, det sælger man, og det sælger man til en lavere pris, end man køber til. Og det giver sig selv, at så laver man en dårligere forretning. Derudover, så er regnskabsordningen, den er forsvundet, og den var også med til at give en rigtig, rigtig god rentabilitet. Så det vil sige, nu kan det faktisk ikke betale sig efter årsskiftet, fordi specielt den der regnskabsordning er forsvundet? På grund af begge ting, men ja, det kan ikke betale sig længere. Nu vil der være en tilbagebetalingstid på 15-18 år mod 5-9 år tidligere. Og det giver sig selv, at 15-18 år det er ikke særlig interessant. Der kan man lave mange andre gode investeringer, som er bedre end det. Hvad skal de mennesker så gøre, som har investeret før 2012, eller der, hvor den nye lovændring kom? Jamen, lovændringen kom jo 19.11.2012, og havde man en bindende aftale, og har man fået lovning på, at det er sat op inden 1. maj 2013, og er det tilmeldt nettomålerordningen inden 20. december 2012, jamen så kan man sagtens komme med på den gamle ordning, og så får man både den gode nettomålerordning, og man får mulighed for at vælge regnskabsordningen, og begge dele gør, at det er en super, super god forretning. Så de er altså ikke blevet snydt, de mennesker, der kom med i 2012. De kan sagtens nå at få alle de fordele, der ligger i den gamle ordning. Altså dem der kom med inden 19.11. med de 3 betingelser der, de er på den gyldne gren. De får den gode rentabilitet, og de får den super gode, hvis de vælger regnskabsordningen. Hvad så med dem, der måske går og overvejer det nu? Jamen, der er jo sådan set ikke ret meget betænkelse på. Man skal helt ned i 2 kW anlæg, for at der er fornuft i, at de vælger den skematiske ordning med et standardfradrag. Anlæg over den størrelse, jamen der er det langt, langt bedst med regnskabsordningen. Så altså, hvis jeg var dem, jamen så vil jeg sende en mail til os med deres fakturer på anlægget, plus deres årsopgørelser for 2011, så vi kan se indkomstforholdene. Så sender vi gratis tilbage en beregning på, om det kan betale sig at bruge regnskabsordningen eller ej, eller rettere sagt, de kan se, hvor stor en forskel der vitterlig er.